Oh, ja, aber extra Glück. Was ist? Ja, das ist aber alles. Ich geh noch mal die Hühner da. Mit dem Umgang. Okay, ich will noch mehr. Ich will noch mehr. Ich will noch Hvad er det? Nej, jeg er ikke. Nej, jeg kan have kulde og fælder du har en. Så først er det. Det er nok lidt, og jeg har taget den der. Jeg vælger mig, hvad vælger den der? Og du oplever sådan her. Du har sgu 60 skud. Kan vi skrive rigtigt? Oscar, hvad er gammel? Nej, du kan bare sige lige. Oscar, hvad er gammel? Shit, hvor er det der, så går det i skud nu? Du skal opleve sådan.